uskyldige har bedt om at blive optaget i den katolske kirke fulde fællesskab, indbyder jeg dig til at træde frem sammen med din fader, for ord og for denne menighed at bekende den katolske tro. I denne tro vil du i dag for første gang sammen med os få del i vor Herres Jesu eukaristiske måltid, hvor kirkens enhed får synlig udtryk. Ja? Og vi lader Elias starte først, men så vi siger sammen med ham den nikenske apostoliske credo, som er i den næste sidste side, den lange liv. Jeg tror på en Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens alle synlige og usynlige tilskaber, og på en Herre Jesus Kristus, Guds ibårne søn, som er født af faderen forud for alle tider. Gud er Gud, lys er lys, sand Gud er sand Gud, født ikke skabt, er samme væsen som faderen. Ved ham er altid skabt, som for os mennesker og for vor frelses skyld, er nedsteget fra himlen og har påtaget sig kød ved Helligånden af Jomfru Maria og er blevet menneske. Han blev også korsfæstet for os under Pontius Pilatus, har lidt og blev begravet, opstået på den tredje dag efter skriftene og opført til himlen. Han sidder ved faderens højre hånd, og han skal komme igen med herlighed for at dømme de levende og de døde. Og på hans rige skal der ikke være ende. Og på Helligånden, Herren og levendegørende, som udgår fra faderen og sønnen, og som tillige med faderen og sønnen, til lides og forherliges, som har delt med profeterne, og en hellig, katolsk og apostoliske kirke. Jeg bekender en dåb til syndernes forladelse, og jeg venter og livet i den kommende verden. Amen. Jeg tror og bekender alt, hvad den katolske kirke tror, lærer og forkynder så åbenbart Gud. Elias, Herren, som i sin barmhjertighed har ført dig hertil, tager imod dig i den katolske kirke, for at du i Helligånden må have fuldstændig fællesskab med os i troen, som du har bekræftet for denne hans menighed. Almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi Fader, du har gennemført denne din tjener af vand og Helligånd, befriet ham fra synden. Vi beder dig, send Helligånden talsmænd til ham, giv ham visdoms og forstands ånd, og råds og styrkes ånd, kundskabs og fromheds ånd, og opfyld ham med Guds fuld ånd, ved Kristus vor Herre. Amen. Elias, vær besejlet med Helligånden Guds gave. Amen. Fred være med dig. Med din ånd. Lad os klappe Elias.